også lige lavet en sådan mere traditionel kundeundersøgelse omkring vores brugeres forbrug eller mangel på samme med backup-produkter. Og der er tanken ganske simpel, at det er vores PR-bureau, der udformer spørgsmålene, og det er mad til dem, kan man sige. Så vi har en amerikansk PR-bureau over i Kalifornien, som hjælper os med at skabe overskrifter og ting og sager. Og det er jo klart, at de skal have noget at arbejde med. Og noget af det, som næsten altid kan give spaltemillimeter, det er undersøgelser. Man kan tage eksemplet for det der, nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder, men der er et kondomfirma, der hvert år spørger alle i Europa om deres sexvaner. Og det skaber overskrifter hvert år, fordi hvert år kan de fortælle, ikke, at du ved, så sender de pressemeddelelse ud af Danmark og siger, Danmark er et af de mest kedelige seksuelle lande. Det er der, hvor folk dør kun sex en gang om ugen, for eksempel, mens i Frankrig gør det 2 gange om ugen. Jamen det er klart, det rydder alle overskrifter. Hold da kæft, vi bliver benchmarket op mod andre, vi er kedelige. Eller danskerne er rent faktisk de mest spændende, fordi de gør. Altså, og det er lidt det samme, vi gør, bare ikke lige seksuelt relateret, men det er det, vi spørger folk om. Tager du backup og løbende backup af dine data? Nej, det gør jeg ikke. Okay, hvor vigtigt synes du det er at gøre det? Jamen, det synes jeg er enormt vigtigt. Og så ender man måske ud med, at det kun er 25%, nu har jeg ikke set tallene endnu, men nu er det bare noget, vi leger. Kun 25% tager backup, mens 75% mener, det er meget vigtigt. Så har man jo mad til en meget spændende pressemeddelelse, som man kan sige. Forbrugeren ved godt, det er vigtigt, men de gør det ikke. Så spørger man hvorfor, så er det fordi, de synes, det er for svært. Fantastisk, ikke? Nu kommer vi med en nem løsning, ikke? Og det vil sige, at man laver en undersøgelse, som forhåbentlig giver nogle resultater, som vi kan binde i enden af nogle spændende pressemeddelelser, der kan skabe noget opmærksomhed omkring, at nu er det ikke svært at lave backup længere. Det er faktisk billigere end folk, de tror, men fordi folk tror, det er svært at dyre dem, så får de ikke taget backup, selvom de mener, det er meget vigtigt, ikke? Og det vil sige, det kan hjælpe os både selvfølgelig med at give os en information om, hvad er det for nogle unique selling points, vi skal bruge i vores markedsføring, hvad er det for nogle ting, vi skal slå på, når vi skal overbevise de her mennesker, der egentlig godt ved, at de skal bruge det, men tror, det er svært. Så kan det måske være noget, hvor nemt det er at bruge, hvor billigt det er, men også at have noget fantastisk godt mad til journalisterne, der gør, at vi kan få nogle overskrifter. Ikke? Så vi bruger det beløbende.